kom der en ny kajak til flåden. En Galaxy Alperon, eller hvordan man udtaler det. Bestilt for 2 dage siden. Kom med vognmanden til tiden. Jeg vil lave en gennemgang her på 10 minutter cirka af denne her flotte kajak, som jeg selv har været meget spændt på at få mellem hænderne. Jeg skal gøre, hvad jeg kan for at være så ærlig som muligt. Jeg har jo en Hobie Revolution, som nok vil være forkert at sammenligne med, da det her er en kajak i den klart billige ende. 6.500 står den til på nettet, og som bekendt så koster en Revolution jo nu 22.000, så noget forskel må der jo være. Men lad os se på det. Pagajerne, som følger med, er med plastikblade, ligesom på Hobien, og selve rørene er et eller andet metal. Det er ikke aluminium. Jeg ved ikke, hvad det er for et metal. Sædet her på kajakken er med høj ryg, og på hjemmesiden kalder de det for et luksussæde. Det skal nok også passe. Det ser i hvert fald lækkert ud. Og hægterne her er lavet af messing og ligner stort set dem, man bruger til hundehalsbånd. Stangholder er der masser af på den her kajak. Der er faktisk så mange, at man kunne fodre svin med dem. Det her er sådan en ekstra aluminiums barre med 4 stangholdere på. Den er lidt tung. Her i den midterste luge ligger alle stangholdere og ankerfortøjninger og skruer og ting og sager, når man får kajakken. Den forreste luge her minder meget om lugen på langt de fleste almindelige havkajakker, og der er der også en god del plads til pakning af udstyr her. Jeg vil ikke påstå, at jeg ved alverden omkring plastik eller polykarbonat, men det virker som om, at kajakkens konstruktion er som så mange andre. Her skal man selv lige samle den sidste del af roret. 2 skruer og så en split til selve roret. Roret indstilles ved hjælp af pedaler, som på så mange andre havkajakker, og fungerer egentlig fint. Dog er der en lille udfordring, som jeg vil påpege senere. Det tog mig faktisk rigtig lang tid at få det her snoreværk til roret til at fungere ordentligt. Og her er en af de udfordringer, som jeg synes bør nævnes. Der sidder en bøsning her, hvor bøsningen gør, at linen den brækker næsten 45 grader mod pedalerne, og det giver simpelthen for meget modstand. Og i øvrigt så er bøsningen skabt til gennemføring af kabler. Det vil sige, at der er sådan en gummiprop indeni for at gøre det vandtæt, hvilket jo egentlig ikke er nødvendigt, når vi snakker snore til et ror.
Her kunne man løse det nemt ved at bare lave en metalbøsning. Det er bare min personlige mening. 2 ankerfortøjninger skal der monteres her på båden. Den ene, den gav mig lidt problemer. Da afstanden mellem hullerne ikke var helt præcise, skete der faktisk det, at selve messingbøsningen, som er indstøbt i kajakken, faktisk gik løs. Men den sidder nu fint. Montage af stangholder. Det er faktisk helt vildt. Faktisk så tror jeg, der er 10 stangholdere på den her båd. Efter min smag er det helt lige i overkanten, men det følger jo bare med, så det er fint nok. Her er det alubroen med yderligere 4 stangholdere, man monterer i de 2 forreste stangholdere. Der er 6 drænpropper på kajakken, 2 om i det bagerste rum, hvor man jo nok vil have fisk liggende, og 2 under sædet og 2 ved fødderne. Jeg var faktisk lidt i tvivl om det her sæde sad meget løst, eller hvordan med den montering. Men jeg må sige, det sidder faktisk helt fantastisk godt. Der følger også en lille taske med, som man kan montere bag på sædet. Ja. Selve materialet, som de her lurer er lavet af, virker som en noget tyndere kvalitet end eksempelvis min Hobie. Men det skulle det vel også gerne gøre for den prisforskel, der ligger. Det må være for at holde ølene kolde, det her. Sidelommerne her er lavet af silikone. Opbevaring af pagaj, mens du fisker, foregår her på siden med en elastik, ligesom på Hobie. I bunden af kajakken er der 4 langsgående striber eller fordybninger i kajakken, som burde give den en god retningsstabilitet. Her er det montage til transducer i bunden af kajakken. Nå, lad os se at komme ud og få prøvet den her balje. Til slut vil jeg sige, at kajakken faktisk sejler rigtig godt. Den er både retningsstabil og sidestabil. Og jeg synes da selv, at det er et godt bud på en billig fiskekajak. Du får rigtig meget for pengene. Der er masser af udstyr. 2 dages levering for et internetkøb. Det er jo fint nok. Og resten vil jeg egentlig lade være op til dig at vurdere. Og sige tak fordi du så med. Hej. Knækkerbræk derude. Til slut får du lige her en stribe billeder, taget fra forskellige vinkler af kajakken.